John, så står vi herude ved Ballerup Skovlund Fodbold, og I skal til at ud og køre bus. Hvor er det, I skal hen? Vi skal en tur til Varde til en træningsturnering sammen med en del af de andre DM-klubber. Og vi skal spille tre kampe derovre, hvor vi i aften skal møde Lysing, og i morgen Varde, og så skal vi på søndag møde Silkeborg, som er et opkommende hold derovre. Det skulle være rigtig godt hold. Det passer os fint at få de tre kampe op til sæsonstarten. Vi havde jo besøg af Varde for et stykke tid siden her på anlægget. Ja, vi spillede en god kamp. Vi manglede en del af vores spillere. De var alle ikke helt, hvor de skulle være. Så kampen var fint nok for dem, der var med. Men vi er jo ved at være så tæt på sæsonstarten, så vi skal ligesom få finpudset på de sidste ting. Og det tror jeg, vi får gjort her i weekenden. Trods vi stadigvæk må se bort fra en del af vores spillere, som er halvskadede, som vi må svare frem til sæsonstarten på næste søndag måned hele året. Så står vi herude i Ballerup Skovlund, og I skal til med bus til Varde. Hvad forventer du dig af turen? Jeg forventer, at jeg ser et U15-hold, der begynder at tænke over at være som elite fodboldspiller. Begynder at tage ansvar for deres karriere, deres unge karriere. Og samtidig skal vi over og prøve at arbejde på de taktiske ting, vi har trænet de sidste tre uger. I skal spille et par træningskampe derovre også? Mod Varde i morgen tidlig og mod Silkeborg i morgen eftermiddag. Nu siger du Varde. Dem har vi jo haft besøg af her på anlægget i Ballerup for et stykke tid siden. Ja, vi mødte Varde min første ansættelsesdag, hvor vi spiller uden at turde have bolden. Og jeg forventer den her gang, at vi tør have bolden, og vi får arbejdet med vores taktiske ting og forhåbentlig slår den. Perfekt. Jeg har ikke noget, jeg kunne se. Det er der med sig. Masser. Det kan nok gå. Kan du det? Jeg kan se, at vi har nok en hel del.